Revolution, statskup, kidnapning af kongefamilien, højforræderi, konspirationer, lyssky ting. Det lyder meget, meget udansk. Det var det ikke i midten af 1800-tallet. Tværtimod var det en del af den politiske hverdag. Det er alt sammen bundet op på de slesvigske krige. Altså Treårskrigen og krigen i 1864, som de måske er bedre kendt. Det er ofte blevet en udråb som form for idiotiens politiske triumftog. Hovmodige, nationalistiske danske politikere, som ikke forstod den politiske virkelighed. Skæg nok, så var de bedst begavede mænd i Danmark ikke idioter alle til håbe. Tværtimod var der en god mening med den krig, der var. I 1863 var man kommet til et punkt, hvor der basalt set kun var tre muligheder. Man kunne gennemføre enevælden for at redde den dansk-tyske statsdannelse, som man havde på det tidspunkt. Man kunne bøje sig for alle de tyske krav, der var kommet, hvilket reelt set ville gøre en til en tysk lydstat. Hvis man nu godt kunne lide forfatninger og gerne ville have et mål af selvstændighed, så var der kun én mulighed tilbage. Og det var at bruge krigen til at komme til forhandlingsbordet, at skabe en ny løsning. Og det var præcis det, at de førende danske politikere gjorde op til krig i 1864. Ideen var basalt set at fremprovokere en krig, hvor Sverige og Norge blev inddraget for at sørge for, at de kunne blive en del af løsningen. Hermed kunne man også have fået en skandinavisk union. Så der var en plan, og den var basalt set ikke dum. Men den gik galt, som vi alle sammen ved. Det skyldtes nok så meget, at Frederik den 7. døde på det værst tænkelige tidspunkt. Han døde i november 1863, da at hele processen frem mod krigen var sat i gang. Der var lavet en alliance med svenskerne og nordmændene, men den var ikke blevet ratificeret. Det vil sige, at den galt ikke endnu. Kongen døde, og en ny konge kom til. Christian den 9. han var helstatsmand. Han var født i Sydslesvig. Hans modersmål var tysk, og han ønskede at bevare sit fædreland, sit dansk-tyske fædreland. Han var imod den her krig. Han modarbejdede den. Danmark gik ind i krigen mod Østrig og Preussen alene. Men Sverige og Norge var hele tiden en mulighed i den her sammenhæng. Der blev løbende forhandlet. Der foregik mange ting bag kulisserne. Der blev drøftet en union. Der blev drøftet, at hvis Christian trådte tilbage og gav magten til Karl den 15. af Sverige og Norge, så kunne det jo være, at man kunne finde en løsning, en mindelig løsning, hvor at hans søn, den senere Frederik den 8., kunne gifte sig med en svensk prinsesse, og de kunne arve Skandinavien sammen. I sidste ende der valgte Christian at holde fast i det dansk-tyske. Det blev afgørende i forhold til, at det hele gik galt i sommeren 1864. Og det var også afgørende i forhold til, hvordan danske politikere nu begik højforræderi. Det, at Christian i deres øjne begik højforræderi mod nationen, gjorde, at de fuldstændig formelt og teknisk set begyndte at planlægge revolutioner og kidnappe kongefamilien, at planlægge den svenske og norske hær skulle sættes over til Sjælland, og så måtte man prøve på den jyske halvø finde ud af, om man egentlig havde mest lyst til at være en god skandinav eller blive tysker i stedet for. De blev ikke fanget, men deres planer lykkedes heller ikke, og de har været gode til at slette deres spor. Det er derfor, at historien har været skjult og ukendt indtil nu. Men hvorfor? Hvorfor? Jo, fordi at vi ved, hvor vi er endt. Vi ved, hvilke nationalstater vi har fået. Det er det, vi læser fortiden ud fra. Men fortiden havde ikke kun én fremtid. Den havde et væld af forskellige, og Skandinavien var en af dem.